Hej, i dag får I kun en ultra kort videodagbog. Udover at jeg var meget tidligt oppe på en fantastisk morgenkampagne, hvor jeg kun mødte én, som stemte blåt, ja, så har jeg brugt dagen på at sætte kommaer og rette mit speciale, som jeg skal aflevere i morgen. En af de helt store forskelle på os, der ikke sidder i Folketinget, og de, der sidder der allerede, det er jo, at vi ikke får fri til at føre valgkamp. Og jeg har truffet en beslutning om, at mit speciale, det var så tæt på at være færdig, så det ville jeg aflevere med det samme. Så det er så det, jeg gør i morgen, for der har jeg deadline, og det er det, jeg har brugt eftermiddagen, aften og nok også det meste af natten kommer til at gå med det. Men jeg glæder mig til at vende tilbage til kampagnen i morgen, fordi jeg kan afsløre, at det er vældig svært for mig at holde mig fra mailbox og Facebook osv. Og enhver, der har kontaktet mig der, kan også se, at det kan jeg heller ikke helt. Men vi ses i morgen. Ha' en god aften.